Den her studietur har for mig været helt klart at tage til Etiopien og tage Gud med. Og tage ham med hjem igen. Og jeg har så fundet ud af, at han faktisk var hernede, så jeg havde egentlig ikke behøvet at tage ham med. Og jeg tror, at den Gud, jeg kommer til at få med hjem igen, er lidt større, er lidt anderledes. Det har været rigtig, rigtig godt at sidde her, synes jeg. Og det er det, fordi at der er sådan en dejlig følelse af at være sammen med Gud. Jeg følte, at min bøn blev hørt her. Fordi jeg bare kunne sidde og være stille. Og bare sådan sidde og småsnakke lidt. Jeg har snakket sådan lavt, afdæmpet i bøn til Gud, og jeg har virkelig bare følt, at det blev hørt. Og så var det så fantastisk. Jeg sad sammen med sådan nogle børn her. Og de der børn, de kom bare og satte sig. Men så imens jeg sad og bad til Gud om, at han måtte tage min synd, noget meget konkret måtte forsvinde fra mig, så sad den ene af de her drenge og pillede alle de små sådan græsstrå af mine bukser. Og så sad han bare og pillede med en for en. Jeg er ikke sikker på, at han tænkte noget særligt over det, eller noget som helst. Men jeg følte bare, at det var rigtig, rigtig smukt at sidde og blive taget så godt af, og jeg kunne på en eller anden måde føle Guds kærlighed i det også. Og det forstærkede bare min bøn. Den her oplevelse, hvor jeg kan sidde for mig selv og snakke med Gud, og mærke, at han på en eller anden måde hører mig. Måske ikke, at jeg får så konkret nogle svar, men jeg føler mig bare hørt. Det er enormt fedt at kunne tage det med hjem og vide, at det er fordi, at jeg skal tage mig tid, og jeg skal tage mig ro, og der skal være fred omkring mig. Og at jeg får helt enormt meget ud af at kunne se Gud på sådan den her store, flotte udsigt her ud over byen, hvor jeg kan fornemme larm, jeg kan fornemme alt det Gud, han har skabt. Det kan jeg se, det kan jeg mærke her, og det får jeg helt vildt meget ud af i min bøn. At jeg samtidig kan sidde og se, hvor stor Gud han er. Eller rettere sagt, det kan jeg overhovedet ikke se, men jeg kan få et meget, meget bedre fornemmelse af det, når jeg sidder og kigger ind i væggen på mit værelse. Den er ikke særlig stor. Den er ikke særlig fantastisk, og den er meget hvid, faktisk. Her der får jeg alle farverne, jeg får en kæmpe oplevelse, og jeg kan se hav, jeg kan se bjerge, jeg kan se by, og jeg kan mærke mennesker. Det er fantastisk at sidde her. Det er bare fedt, at Gud han kan arbejde igennem det. Og det er der, jeg synes, at Gud han er stor. Så næste gang jeg sidder og kigger ind i min hvide væg derhjemme, så håber jeg også, at jeg kan tage noget af det her med.